Ja, dog. I dag, der vil jeg så vise jer, hvordan det er, man laver røveri. Eller, ikke vise, jeg vil fortælle om det. Du skal have en flugtbil, og der går du simpelthen over, og så tager du en lastbil. Det behøver ikke være noget stort. Bare noget, der kan brage igennem alle andre biler. Og så skal du bruge en nylonstrømpe. Eller en elefanthue. Altså hvis du ikke har en elefanthue, så kan du sagtens bruge en af din mutters strømpebukser. Men en elefanthue her, ikke? Den trækker du over, så du dækker håret nemlig sådan her. Den er så lidt for lille, den her. Så det virker ikke. Men den skal kun dække her omkring hagen, så de ikke kan se dit skæg. Og så kan du selvfølgelig bruge en kniv, men du kan godt lade være. Så skal du faktisk bruge en pistol. Det må godt være en vandpistol. Det er ikke lige så farligt. Og så er der en sæbeboble, men sådan en har jeg ikke fået købt mig endnu, da Peter B. de har lukket. Så det kan vi ikke. Men når du har fået sådan en, så går du ind og siger, det er røveri! Og så skyder du sæbeboblerne afsted, så de får sæbe i øjnene, når de der bobler der, de springer, og så kan de ikke se. Og så kan du bare lige hoppe over og tage pengene. Det er eddermame smart. Og ved du hvad? Det fedeste, du behøver ikke uddannelse.